men det fik jeg sgu da behov for der. De der billeder, dem skal lige op på Facebook. Ups. Ja, jeg var herude. Herude, det er sjovt. Ja, hvor er det lukket? Flash, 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 flash. Han havde ikke engang stoppet dig. Han havde ikke engang givet slip for dig, da du væk. Filmer du? Mm. Det bliver godt. Ja, det er lige op til Facebook. Jeg tror næsten, jeg kan gøre det direkte. Ja, bare uploade en stream lige ud på nettet. Men han bare blev grebet af det. Ja, man skal da lige have en lille tur ud af det. Nej, jeg har arbejdet på ham hele dagen. Det er ikke skudt. Det er så ærgerligt, at jeg lige gik op og gik i bad. Det var det hurtigt lave om på. Det var ikke særlig strategisk, eller hvad? Du har våddragt på. Så bliver man lidt irriteret, for man vil gerne holde balancen.